Som I kan se, så er det sådan en rimelig fucking dårlig vejr. Men det er også meget fedt. Fordi her i her hos APHYXION, der får man det bedste ud af ingenting. Det kan I jo selv høre med musikken. Nu vil jeg gerne have, at du fjerner det kamera fra mit hoved, fordi nu kan jeg ikke mere at sige. Vi har en kort gennemgang af, hvad der er sket i tiden. Ja, lad os det. Vi landede i Reykjavik. Vi landede i Reykjavik den 11. Og så, så kørte vi derfra. Ja, vi var der vel fra biludlejningen kl. 16 eller sådan noget. Hvad har du skrevet under på her, Michael? Det er en aftale. Om hvad? Om at vi opfører os ordentligt og leverer noget omtale til dem. Og, og hvad er det, det her company, det hedder? Det hedder... er det et kuku-kondom? Ja, kuku-kondom. Det er vanvittigt. 2 euros. That's cheap. Det her, det er Mads, som for det meste vil være bag vlog-kameraet. Og det kan man jo godt se, hvorfor. Fra biludlejningen kl. 16 eller sådan noget, kørte til Godafoss, hvor vi var kl. 21, så vi kørte 5 timers penge. Jeg ved ikke, om du kan finde på kortet her. Vi startede hernede, og så fortsatte vi langs Ring Road 1 hele vejen op til Godafoss, som er et vandfald, der ligger lige her omkring. Og så filmede vi der. Godmorgen. Godmorgen, Mads. Godmorgen. Ja. Er nogen, der har sovet godt nede i underkøjen? Ja. Yeah. Hvor varmt var det for dig? Det var faktisk fint, ikke? Ja. Når man sover, så mærker man det ikke. Hvis det går helt galt for ham. Så han kræftede ham sidde i kæreposen der. Ja, okay. Hvad så, boys? Er vi i godt humør? Jeg er lidt dårlig humør, fordi jeg får ikke nogen choco crunch. Nå, har du ikke fået choco crunch? Nej, Mika, dem tager dem alle. Ej. Se, er det Mikas specialitet? Det her kræftede med Michael's special. Kan du fortælle os noget om det? Ja, du, vi skal lige høre, hvad er det, vi spiser? Der er nød og havregryn og chokolade og sukker og... alt det bedste, man har brug for. Der fik jeg en crunch. Der fik du en crunch. Præcis. Det er ligesom at vinde i jackpot. Så fortsatte vi videre til Værfjeld. Hold kæft, I har lang vej igen, drenge. Ej, ja. Det er godt, det er jer, der slæber på kamera. Tak for det, Michael. Vi kommer over til dig i morgen. Hvad er det egentlig, du har i øret? Kan du forklare det? Det er simpelthen vores lille walkie-system. Nå? Talkie. Så smart. Så har Simon en kørende der. Det har han også. Og det har jeg også. Fordi vi skal være på... Hvorfor er Michael rundt? Hvorfor satan? Det er Falkøje til Schwanzblaser. Hvad er status? Schwanzblaser her. Jamen, så status er god. Og det er jo så vores
vores kodenavn. Falgård og Svansplasser. Og Tykpæk. Og Tykpæk. Vi skal i kæberen. Vi skal i kæberen, og vi skal have smakke fyringer. Hvor har vi også skyret det? Vi skal i kæberen, og vi skal have Jim Beam og cola. Hvad, Michael, hvor træt er du lige nu? Jeg er møg træt. Hvor kolde fødder har du lige nu? Møg kolde fødder. Hvor satan, mand. Ja, okay. Så blev vi færdige med dag 2 på shootet. Det er dag 1. Så blev vi færdige med dag 1 på shootet. Så er der lang vej til de næste 7 dage, der for helvede, mand. Og så fra Værfjell til... Der var vi længe. Ja, der var vi nemlig rigtig længe. Det var også der, vi var ved det der Mars-lignende noget. På Island. And action! Okay. Hvad så, Breinhold? Gris, instant kaffe. Aha. Og så bliver det bare sindssygt lille. Så bliver det anti-gravity hele vejen. Der fik et bad. Det var der, du fik et bad, ja. Det er mere, end vi andre har fået, siden vi ankom for 4 dage siden. Så det er bare lækkert. Ja. Et bad midt ud i ingenting. Så kørte vi hele vejen herop. Whoops. En lille 3 timers deroute op til det der Arctic Henge. Tilbage igen, fordi der var nogle veje her, der var lukket. Så kørte vi op til Dettifoss og filmede ved det smukke, smukke vandfald, der er det mest kraftige vandfald i Europa. Rimelig sindssygt. Michael! Moin! Så kører vi lige af den make-up. Ja, det gør vi. Natural. En natural, måske. Ej, det ser godt ud. Råb nu højere! Jeg har holdt. Nej, der fik det på kæden! Den lægger sig, så vi kan få det sidste skud her. Michael, han sidder og hygger sig langt væk. Sådan er det jo at være lead actor. Så kan man bare... Nordisland. Sneet inde. På tredje dag. Kan I høre det? Snestormen raser.
hvis vi mistede Mads i går. Det er til for os, tog ham.